Hvorfor griner han? Hun var lige at løbe ind i et træ. Kan du ikke følge med hende, bare så? Prøv lige at se, hvor det er, han laver. Jeg tror faktisk, han er blevet lidt forelsket. Så er bare pisser. Prøv lige at se ham. Han plejer da godt at gå lidt stærkere. Bella! Ja, yeah, dygtig. Bella! Blæh! Men jeg kan overhovedet ikke se dem her. Men de se, de kommer. Cæsar! Godt. Vi skal nemlig have dem i syn, jo. Men det går grædt over det her. Hvorfor lige se til? Hvor fanden blev det af?